Ja, velkommen tilbage til fjerde runde, hvor vi ser her finalen mellem Simon og Raoul. Simon til venstre spiller monosort kontrol mod Raouls, lidt homebrew monohvide vehicles. Ja, det monohvide minder i virkeligheden meget om det hvid-sorte vehicles-dæk, der var jeg på skærmen tidligere. Det spiller dog ikke mange af de sorte kort, som kendetegner det. Det spiller ikke Fatal Push for eksempel. Mm. Og ja, lige til serien ud. Jeg har joinet her i sidste runde af gæstkommentator Jakob Hav. Ja, mange tak. Ja, det var faktisk der crewede sort-hvid vehicle, som vi så på streamen. Det var et tæt match, som sort-blå Godfrey skal lige trække hjem til de sidste runder. Ja, det kunne jeg desværre ikke håndtere. De castouts kostede lige en tand for meget mana til, at jeg kunne putte alle mine trusler på bordet, når jeg havde lyst til at gøre det. Og det gjorde, at han simpelthen kom foran på bordet og satte mig i en situation, hvor jeg ikke længere kunne vinde. Ja. Men nu, videre til finalen. Det bliver spændende at se. Begge to er lidt homebrewish med... Det er en ting, vi godt kan lide at gøre her lokalt. Det er, at de slår en pokerhånd. Og så er den bedste pokerhånd får lov at vinde. Og man kan se, at Raoul slog et fuldt hus, og han starter sandsynligvis kampen. Ja, og det er jo igen rigtig godt for demonovid, som er lidt, har lidt aggro-tendenser. Det er et meget hissigt deck. Meget. Det monosort kontrol er et spøjs deck. Det bygger i virkeligheden på, spiller det mange spells, de spiller mange kort, som tager kort fra modstanderens hånd, og så spiller det mange kort, som fjerner modstanderens creatures. Og det virker jo generelt som en god plan, ikke, at fjerne modstanderens creatures. Så har det så en alternativ plan, hvor det får rigtig, rigtig meget mana igennem et specifikt land, der hedder Camel Stronghold, ja. Hvor det kan spille nogle dyr, som kan bruge en rigtig, rigtig meget mana, og på den måde simpelthen... Overtage spillet med måder, ja. Ja, det er vel en af de hvad kan man sige, store trusler, man kan sætte meget mere af. Det er ham den nye legend der, for du er Josu Vess. Ja. Ikke sandt? Josu Vess, han er en firemand af zombie-ridder. Og når du spiller ham, så har du mulighed for at betale 6 ekstra mana. Og hvis du betaler de 6 ekstra mana, så laver han 8 2-2'er oveni, som også er zombie-ridder. Og det er alt for mange dyr til, at de fleste decks kan overhovedet kommentere det. Ja, der skal du vel ud i det, vi kalder en... War Sweeper, for at rigtig at kunne vende tilbage fra det, ikke? Men Raoul, han spiller monohvid aggro, så jeg tvivler på, at han har sådan en sweeper i mainboardet. Lige men efter første kamp kan det være, at vi ser Fumigate ud af sideboardet. Lige præcis. Men jeg tog tilfældigvis et kig på hans liste, og jeg ved, der kommer et Toolcraft eksemplar fra fantastisk hitdrop for det monohvide deck. Og I kan se her, at Simon han sidder med en Fatal Push i hånden, som han er klar til at kaste, når Raoul han angriber med Toolcraft eksemplar lige om lidt. Det er dog ikke sikkert på, at han har lyst til det, hvis Raoul ikke vælger at spille et artefakt. Nej. Så længe det er en editor, så har udflyttet ikke så stor en trussel, men der har vi den. Der kom Harbour-Kiron. Ja. Han vælger simpelthen ikke at bruge sin Fatal Push på at fjerne den. Det gør han, fordi at i næste runde, når Raoul sandsynligvis slår med Harbour-Kiron, så kan han vælge at Fatal Push den i stedet, og det er et langt farligere dyr. Meget endda. Især fordi, at hvis det nu bliver spillet en eller anden form for massemule for det monosort dæk, så dodger Harbour-Kiron der. Noget, I kan være opmærksom på her, det er, at Raoul har spillet to farveløse lande. Der røg Harbour-Kiron. Han har spillet to farveløse lande. Det kan være, derfor være rigtig svært at spille nogle af hans stærkere spells. Ja. Men han følger op med en Eddersvær Harvester, som også er en virkel. Ja. Og Eddersvær Harvester slår ikke helt så hårdt som Harbour-Kiron, men den har den evne, den kan få Raoul til at få liv, når den rammer. Men vi kan se, at Raoul han har glemt at få sin energi. Man får 2 energi, når Eddersvær Harvester kommer i spil. Jeg ved ikke, om de fikser det lige om lidt, eller om han bare ikke har husket det. Her kommer Dreadshade. Dreadshade koster 3 sorte mana, så den er rigtig svær at kaste. Men det er en 3-3'er, og så for 1 sort mana, så kan han give den +1/+1. Det er et andet sted, han kan bruge al den sorte mana, han genererer senere i spil. Lige præcis. Det er rigtig stærkt dyr, som gør combat meget, meget svært, fordi du kan ikke tillade dig at blokke den, fordi den kan vokse større, så du mister det dyr, du blokker med. Men du kan heller ikke tillade dig at gå igennem, for det kan lave en rigtig, rigtig stor life swing. Det kan den nemlig. Hvis Simon han spiller et land næste tur, så der kan vi se, der fik han sin 2 energi, som han havde glemt tidligere. Men hvis Simon han spiller et land næste tur, så kan han angribe med den Dreadshade der, og pumpe den 4 gange, så bliver en 7-7'er. Og det er langt større end noget, Raoul kan håndtere lige i øjeblikket. Lige præcis. Og der har vi det fjerde land. Ja. Så det er spændende at se, hvad Simon gør her. Dog. Ja, lige præcis. Jeg kunne forestille mig, at... jeg kan se, at han har en Karn i hånden. Har I snakket om Karn?
Ja, vi har været inde på mange gange en af de bedre planeswalkere, som kom fra Dominaria, i og med det er en firma af planeswalker. Den koster colorless, så den passer ind i rigtig mange dæk. Ja, det tør man sige. Ja. Kan du lige forklare mere om, hvorfor det er egentlig, at Karn er så god, altså foruden at det er en... Karn, han har to forskellige ting, han kan gøre. Han kan enten så kan han trække dig en masse kort, og vi kan se, at han bruger sin plus 1, hvilket vil sige, at Simon viser sine to øverste kort i sit dæk, og så vælger Raoul en af dem og tager på hånden. Ja. Så senere så kan Simon så bruge sin Karn til at tage det andet kort, eller et kort, der er fjernet med en Karn tidligere, og putte op i hånden. Så han genererer en masse kort, hvis Raoul ikke er i stand til at fjerne den. Og det ser ikke ud til, at Raoul kan fjerne den her tur. Men den har også en anden mulighed, der ikke bliver relevant her, og det er, at han kan lave artefakter, hvis han går ned i sin loyalty, det hedder de counters, der ligger på, din terning, den ligger på. Og de artefakter, de bliver større afhængig af, hvor mange artefakter der er på bordet. Det tror jeg så ikke bliver relevant her. Nej. Hvis ikke Simon vil bare fortsætte med at sætte Karn op, jeg gælder på at rulle til en swarm her. Ja. Ja, det er også resultatet. Lige præcis. Men det er rigtig nok, den laver lidt en bank, han kan ligesom tage kort fra senere i spillet, hvis der er nogle specifikke kort, han vil have lyst til. Det kan gøre det rigtig, rigtig svært at spille mod Karn, fordi ikke nok med, at modstanderen trækker et kort, eller man trækker et kort, når man spiller Karn. Raoul bliver også nødt til at se alle de kort, der ligger under Karn, og spille, som om Simon allerede har dem i hånden. Så realiteten kunne man næsten argumentere for, at Karn trækker to kort ad gangen. Ja. Og det kan være en udfordring. Her kommer Castdown. Castdown er en sort slow, som ødelægger et creature, som ikke er legendary. Ja. Så det er en rigtig god edition fra Dominaria. Ja. Ja. Her kaster jeg Raoul det, der hedder Skrams Expertise. Skrams Expertise laver 3 1-1'er artefakter. Og så gør den også, at han må spille et andet spil fra sin hånd, så længe den spil koster 3 eller mindre mana. Så er det spændende at se, hvad Raoul han vælger at kaste her. Ja, hvad han har. Follow-up. Ja. Også et godt kort fra Dominaria. Kan du ikke fortælle mere om, hvordan han blev op der? Benelish Marshall er et hvidt kort til 3 mana, som siger, at alle dine andre dyr får plus 1, plus 1. Ja. Og det gør, at når du spiller Skrams Expertise ind i Benelish Marshall på den måde der, så er den lige pludselig super langt foran bordet. Ja. Og I kan se, at Simon han er i tvivl om, hvordan han lige skal håndtere det her. Ja. En anden ting, der også er relevant at nævne, det er, at Toolcraft Exemplar siger, at hvis man har et artefakt, når man angriber, så får den plus 2 plus 1. Men hvis man har 3 artefakter, så får man både plus 2 plus 1, og den får first strike. Ja. Det vil sige, at hvis Simon valgte at lave en blocker, så slår Toolcraft Exemplar først og dør derfor ikke nødvendigvis af skaden, nej, medmindre det creature er større end Toolcraft Exemplar. Ja, nu bliver det spændende at se, hvad vi har holdt 5 mand op fra det monosorte kontroldæk, så det bliver spændende at se, hvad det er. Jeg kan se en Vraskers Contempt i hånden, og jeg kunne forestille mig, at der rammer en Vraskers Contempt på den Benelish Marshall lige om lidt. Vraskers Contempt exiler et kort og giver den, der kaster den, 2 liv. Men I kan se, at Raoul han er i tvivl om, hvordan han skal angribe her. Og hvis Raoul ikke vælger at angribe alle sine dyr på Karn, så kan Simon vælge og Vraskers Contempt Benelish Marshall. Og så stadig få Karn til at overleve og fortsætte med at trække ham flere kort. Og I kan se, det er præcis, hvad der sker her. Og Simon får 2 liv. Jeg er lidt i tvivl om, hvad der angriber hvad. Det virker som om, at alle blev sendt mod Karn, men Benelish Marshall er stadig et dyr, der skal håndteres. Det skal. Kan hurtigt stikke af med den presence, han laver. Det andet kort, som Ole har spillet, hedder Peacewalker Colossus. Peacewalker Colossus er en 3 mana virken, som har 6 power og 6 toughness. Og den koster 4 crew, altså du skal tage 4 power i creatures, for at den overhovedet kan angribe og blokere. Til gengæld kan den få 2 mana, kan den crew alle andre virkels ind sig selv. Ja. Og det kan gøre, at Raoul kan få rigtig mange, rigtig store creatures på bordet, uden at skulle tabe sine andre creatures. For at crew dem. Og I kan se, han crewer her i Peacewalker Colossus. Og så bliver den cast down af Simon. Ja. Og der kommer Raoul med sin egen Karn. Ja. Og han pusser den direkte op. Jeg er ikke sikker på, at det er det rigtige valg her. Der er et argument for at trække den ned. Fordi Raoul spiller allerede mange artefacts. Ja. Og hvis han trækker den ned på 3 med minus 2, så får han et artefakt, der har lige så meget power og toughness, som mængden artifacts på bordet. Ja. Raoul viser dog 2 rigtig gode kort med Karn. Han viser en Benelish Marshall og en Gideon of the Trials. Ja, begge meget, meget stærke kort, som vi så. Benelish Marshall har allerede vist sig at være rigtig stærk. Men Gideon, hvad gør han som... Gideon er en planeswalker, der egentlig ikke genererer card advantage i sig selv. Det han kan dog, han kan selv blive til et dyr. Han bliver til en 4-4, som er rigtig svær at slå ihjel, fordi han kan ikke dø af skade og destroy effekter. Derudover så kan han også tick op af, altså plus 1,
for at sige, at et creature på bordet, eller en permanent på bordet, sådan set, det er relevant med Virgos, ikke længere kan give skade indtil næste tur. Og så har han den sidste evne, hvor han kan putte et emblem på bordet, som gør, at Raoul ikke kan tabe spillet, så længe at Gideon stadig er på bordet. Ja, han lyder meget powerful. Ja. Endnu er det faktisk et stærkt kort fra Monosov der. Gunty, Lord of... Luxury. Luxury, ja. Ja. Gunty er en 4-mand af Edderborn. Der er en 2-3 og Death Touch. Death Touch, det vil sige, at alt skade, han giver til creature, er nok til at slå det creature ihjel. Derover, når han kommer i spil, så må Simon se på de 4 øverste kort i Raouls dæk, og tage et kort og spille det senere. I kan se, at han tog en Eddersvær Harvester og kastede den med det samme. Lige præcis. Eddersvær Harvester sidder faktisk også rigtig, rigtig godt lige nu, fordi de dyr, som Raoul lige har i hvert fald lige nu, ser ikke ud til at være store nok til at kunne overleve et blok af en Eddersvær. Det er rigtigt, Kasper, men som du kan se, så tog han nu Gideon op på hånden med Karm. Og det betyder, at han kan putte den i spil, og så plus en på Eddersvær Harvester. Lige præcis. Og så kan den ikke længere slå Raouls creatures ihjel. Om det er det, han har tænkt sig at gøre, det ser sådan ud, for han har 3 mander i hånden. Ja. Men han ser ud til at være lidt i tvivl. Det ser ud som, han er stadig ved at finde ud af, om han helst vil have Gideon eller Bendis Marcian i spil. Ja, Bendis Marcian er det alle valg. Det vil give hele hans hold plus 1 plus 1, som vi så tidligere. Og det er relevant med alle de små 1-1'er, han har på bordet. Desværre så det gør det bare ikke nogen af creaturesen store nok til at komme igennem den Eddersvær Harvester, som også har mulighed for at få Simon mere liv. Lige præcis. Vi snakkede jo kort om colorless lande. Kommer 5 mander her. Og det er en af de nye, rigtig farlige kort. Lyra Dawnbreaker hedder den. Ja. Hun er en 5-5'er flyvende engel, der både har First Strike, Flying og Lifelink. Det vil sige, at hver eneste gang hun giver skade, så får du selv lige så meget liv, som hun giver skade. Hun slår først, så hun er rigtig, rigtig svær at blokere væk og slå en ihjel på den måde. Og derfor hun flyver også, så hun er endnu sværere at blokere gavnligt. Han kan blokere med den Eddersvær Harvester, men det er ikke umiddelbart nok. Nu spiller Simon et andet rigtig, rigtig stærk kort i standard i øjeblikket. Walking Ballista, og han spiller den for 8 mana. Walking Ballista koster kommer i spil med lige så mange plus-1/plus-1-counter, som du har betalt i mana. Divideret med 2, så Simon betaler 8 mana her, den kommer derfor i spil som en 4-4. Det, der gør den rigtig farlig dog, det er, at du kan fjerne plus 1/plus-1 counters fra den, for at give 1 skade til modstanders creatures. Hvilket er rigtig fedt for Simon lige nu, fordi modstanderen har 4 creatures, der kun har 1 toughness. Ja, han må vel egentlig også skyde både Raoul eller hans placeholders. Ja, han kan også gøre det, at han kan betale 4 mana for at putte en ekstra counter på den. Det vil sige, at i næste tur, han har 8 mana, så kan han få 2-4 counters på Walking Ballista. Og så skyde Lyra og Dawnbringer for 5 skade, og stadig beholde sin Walking Ballista. Det er også rigtig stærkt. Jeg er spændt på at se, hvordan Raoul svarer på det her. Det ser ud til, at han vil gerne kaste sin Benelish Martian nu. Ja. Og det tvinger Simon til at skyde alle 1-1'erne. Lige præcis. Og der kommer Benelish Martian. Ja. Og nu ser Simon, inden den lander på bordet, så vil han gerne skyde. Det ser ud til, at han skyder alle 4 dyr. Nej, jeg tror, at man kun har skyder 3 af dem. Han skyder 3 af dem. Fordi så, som du siger, så kan han begynde at putte counters igen på... hvad hedder den? Walking Ballista. Ja. Nu har vi så en 6-6 Lyra Dawnbringer. Ja. Det er et meget stort life swing, der kommer nu. Både at Simon går 6 ned, men også at Raoul gainer 6. Ja. Det ser jeg dog ikke rigtig ud til at huske lige nu, desværre. Men det husker jeg nok lige om lidt. De kommer nok til at ændre life terms. Jo, tilbage til de der colorless lands, som vi kan se, han har antaget nu. Hvad er det for nogen, og hvorfor er de med i standard lige nu? Han har 2 koldest lande, og grunden til, at han kan tillade sig, eller 2 forskellige koldest lande, og grunden til, at han kan tillade sig at spille dem, er, at han kun spiller én farve. Han spiller kun hvid. Ja. Så han er ikke så meget, han er ikke så krævende på sin mana, som et normalt dæk ellers ville være. Han har 2. Den ene hedder Field of Ruin, og den tapper for en colorless. Så kan du også betale 2 mana og sacrifice den, for at ødelægge et non-basic land på modstanderens side af bordet. Og så må begge spillere finde et basic land i deres dæk, og kunne de spille. Det er ikke relevant lige nu. Og der døde Karn til Eddersvær Harvester. Ja. Det er ikke allerede lige nu, fordi at Simon har ikke nogen non-basic landsbrug. Han har kun Swarms. Men der er et rigtig, rigtig stærkt land i Simons deck, som hedder Capital Stronghold, som Raoul er meget interesseret i at fjerne. Det andet kort, det er Scavenger Grounds, hvor du kan betale 2 mana offer en desert. Scavenger Grounds er selv en desert. Og så exile alle grave i bordet. Det ser ikke ud til at blive relevant i den her kamp, at vi kan det. Spændende utility, der kommer fra landene i de forskellige sæt, der er været, som man kan lave standard ud fra. Ja, helt sikkert. Og hvad laver Raoul nu? Det kunne godt ligne en Gideon.
som vi så ham droppe på hånden tidligere. Og man kunne forestille sig, at den Gideon den pludselig op på Edersvær Harvester, for at hans virkel ikke længere skal have været brugbart. Et andet alternativ er at puste den op på Walking Minister, det er også det, der sker. Og her responderer Simon ved at putte to counters på den, og så sandsynligvis skyde noget inden, og han skyder Bendix bare sådan 3. Lige præcis. Ja, fordi at Gideons pludselig det stopper det egentlig også den skade, ballisteren laver, når den egentlig bare tager fjernerkammers. Ja, den stopper alt skade indtil Raouls næste tur. Det betyder dog, at der er et vindue mellem, at det bliver Raouls tur, og indtil han kan pludselig give det en gang mere, hvor at han ikke længere kan hvor han kan nå at skyde med den ballister, hvis han absolut har brug for det. Ja. Raoul slår endnu en gang med Lyra Dawnbringer. Ja, og vi kan se, at der er begyndt at komme terninger, der repræsenterer det ekstra liv, han har fået på hende. Ja, og Simon ser ikke ud til at have et svar lige i øjeblikket. Og hvis Simon ikke finder et svar til Lyra Dawnbringer snart, så løber hun simpelthen afsted med spillet. Fordi han kommer så langt foran både på liv, men Simon mister også meget liv på at blive ramt af den 5-5'er hver tur. Ja, præcis. Og I kan se, Simon han sidder og tænker nu. Ja, gået i tank, som jo også er en populær proverb, når man ser dem spille de store turneringer, hvor de virkelig tænker over, hvad for muligheder de har i deres decks. Ja, og Simon han giver bare turen videre, så det ser ud til, at Simon ikke har noget i hånden overhovedet. Så det er jeg er spændt på at se, hvad hans plan er her. Men lige nu ser det umiddelbart ud til, at Raoul han render med spillet lige nu. Ja. Der er så mange forskellige trusler på bordet, som Simon har store problemer med at svare. Jeg tror, det var en... Undskyld. Nej, endelig. Jeg tror, det var en Dreadshade, jeg så i Simons hånd. Så jeg er lidt spændt på, hvorfor han ikke spiller Dreadshade. Men mindre han er bange for, at Raoul har et svar til den. Det, der sker her, er, at Gideon bliver lavet til et creature. Og Raoul han angriber med alle sine dyr. Simon har kun et dyr til at blokere med. Så han kommer til at tage rigtig, rigtig meget skade nu. Og det er muligt, at han bare dør. Vi kan ikke rigtig se deres liv lige nu. Nej. Det er selvfølgelig en af ulemmerne ved at skrive ned, selvom at det at skrive det op til dem nødvendigt er en god kutume at gøre, fordi det jo er den, hvad kan man sige, mest rigtige måde at føre liv på, hvis vi siger på en måde. Ja, generelt så lige så snart, at spillerne de bliver mere competitive og tager til turneringer, så vil de generelt altid skrive ned, fordi du undgår fejl på den måde. Og når begge spillere skriver ned, så hvis der er uenighed om, hvad livet bør være på, kan man finde ud af det på den måde, fordi man har sådan en historik over, hvordan livet har ændret sig. Simon han blokerer TwoCraft eksemplar her, og giver den sandsynligvis lifelink. Det slår TwoCraft eksemplar ihjel, og Simon får 3 liv. Simon tager sig stadigvæk 10 skade fra både Gideon, Lyra og den ene servo. Ja. Det er en svær position, han er i. Vi må se, om han kan finde noget i dækket, som kan få ham ud af den her. Og Raoul vil bare ikke stoppe. Han lægger den ene trussel efter den anden. Ja. Man kunne så spørge sig selv, om det er rigtigt at lægge Bendelich Marschen efter han har angrebet. Hvis han lagde den før, så ville hele hans hold få +1/+1, og det kunne have fået lidt ekstra skade ind på Simon. Ja. Og så vi kan se, at Simon han sidder med 2 dreadshades i hånden, som ingenting gør. Så det, jeg tror, det er meget, meget svært for Raoul at tabe derfra. Jeg tror også, at Raoul har den her... in the back. Det ser ud som, at man som siger, med de trusler om bordet, den har bare både mængden og kvaliteten af trusler. Ja. Da Gantus Death Touch ikke rigtig påvirker hverken Gideon og ikke kan blokke dem i luften, jamen så er han... Jeg tror, Simon er på lavt nok liv til, at Raoul også vælger angreb. Og som I kan se, Simon viser, at han ikke har noget i hånden. Oh. Og på den måde viser Raoul, at han har vundet. Ja. Så de shuffle op. Der er blevet kæmpe godt, men en sejr ender med til Monovid. Som nu går til sideboard for lige at se, hvad de har og sideboard egentlig for at gøre bedre. Jeg er spændt på at se, hvad Simon han tager fra sit sideboard her. Jeg kunne forestille mig, at han tager nogle kort, der kan slå flere krisis ihjel på én gang. Ja. For som I kunne se, så gik Raoul rigtig, rigtig bredt her. Det er det, vi kalder det, når vi spiller mange creatures i stedet for store creatures. Han gjorde bare begge dele. Så en ting som for eksempel Bontus Last Reckoning slår alle creatures ihjel. Lige præcis. Hvad gør Bontus Last Reckoning? Bontus Last Reckoning ødelægger alle creatures på bordet. Den koster kun 3 mana. Til gengæld, så kan Simon ikke undtage alle sine lande turen efter. Okay.
lige rettet lidt op, så vi kan se, at de også lige får lidt terninger på bordet, så vi også kan følge med i live-tubles. Ja, for det er svært at forudsige, hvordan det går. Som I kan se, der løb Bondes Last Reckoning, og det var det allerførste, der kom ind. Ja. Simon tog til at have tre af dem, hvilket jeg generelt synes er rigtig mange, men det kan være, det er det rigtige valg her. Nu sidder Simon og kigger på en, der hedder Never to Return. Det er et kort, der ødelægger enten en creature eller en planeswalker. Jeg er rigtig vild med det mod det her hvide dæk, fordi den kan både ødelægge Karns, og den kan ødelægge Lyras. Lige præcis. Men det ser ikke ud til, at Simon er enig med mig. Simon tager til gengæld to kort, den hedder Duress. Og Duress så vi tidligere i min kamp, hvor den reelt så pinlig ud. Ja. men det er tydeligt, at der måske er lidt flere targets til det her monovide dæk. Både med planeswalkersne og Sharam's expertise. Og nu får vi se, om der kommer måske nogle cast-outs eller nogle X-Lands binding inden for sideboarden. Ja, Duress er både god til at tage nogle af de rigtig farlige spells, der er i modstanders hånd, men den er også rigtig god til at give dig information om, hvad modstanderen egentlig laver. Ja. Og det kan være, det gør, at du kan spille på en måde, så modstanderen ikke kan bruge sine spells optimalt. Ja. Og det kan også være rigtig fedt, specielt som kontrolspiller, men endnu vigtigere, når man spiller mod kontrol. Desværre har Ulvar ikke adgang til noget, der angriber hånden, fordi han spiller monolid. Lige præcis. Det bliver spændende at se, hvordan jeg kunne forestille mig, at det sorte dæk prøver at gå lidt mere, som man siger, lidt mere sweepers, altså ting, der kan destruere flere dyr, så prøver at lade det sådan lidt mere kontrollerende, hvor at det måske har lidt mere smag af mid-range med en for en svar. Ja. Det andet kort, Simon tager ind, det sidste kort, Simon tager ind, det er Battle at the Bridge. Og Battle at the Bridge er en anden måde at bruge sin, den frygtelig meget mana, han kan få senere i spillet. Den ødelægger et creature lige med mængden. Den skal lige så meget skade til et creature lige med mængden af mana, du betaler til den. Mm. Og så får du selv lige så meget liv. Jeg så, at han tog Dreadshade. Dreadshade er den 3-3-3 mana, der kan pumpe sig selv for en sort. Det er et valg, jeg rigtig, rigtig godt kan lide, for Dreadshade kan være virkelig, virkelig svær at spille med mod en Gideon. Fordi Gideon siger bare, at den ikke giver noget skade, så den gør helt ingenting. Man kan se, at det han tog ind på Dredgehaven, som han før havde taget ud, det var en Ventilock. Ja. Også en af de nye Legendaries fra Dominaria. Kan du ikke fortælle lidt om ham? Ventilock er en dæmon. En koster 6 mana og en 6-6 dæmon, der flyver og trampler. Trampler vil sige, at skade over det blokerende creature toughness går direkte ind på spilleren. Derudover, så når han kommer i spil, så må Simon vise kort fra toppen af sit dæk, indtil han rammer et kort, der ikke er et land. Og så hvis det kort koster 4 mana eller mere, så må han tage det op i hånden og fortsætte, indtil han finder et, og så hver eneste gang han finder et kort, så hvis det koster 4 eller mere, tager han det bare op i hånden. Hvis kortet koster 3 eller mere, så er det stadig i hånden, men så må han ikke kigge videre bagefter. Så det kan, jeg spillede mod den tidligere i dag, hvor at min modstander, han spillede den og trak 4 kort på den, og det var simpelthen mere, end jeg lige kunne følge med i der. Mm. Og så gav han simpelthen bare af med spillet. Ja. Jeg har den her nemlig mulighed for, at den kan trække så stor mængde af kort, at du ikke kan følge med, at modstanderen simpelthen bare bliver outvalued, om man vil. Ja, nogle gange så vinder du også bare, så finder du bare en Duress, ikke? Og så hvis, altså, Duress er jo stadig et udmærket kort. Lige præcis. Den er bare ikke så, altså, du foretrækker selvfølgelig at trække 4 kort fra, for at trække 1. Selvfølgelig, men... Det er ja, det er som faktisk, det bare det, at han trækker kort, altså det, at han som minimum trækker 1, er jo allerede en fornuftig trussel. Trækker han mere end en, så er han jo så er han rigtig glad. Ja. Man skal nok være opmærksom på, at for hver kort, man trækker på Ventilock, så mister man selv et liv. Og nu spiller han imod et aggro-dæk, så det kan godt være, at det her miste liv ikke er det allerfedeste, når modstanderen allerede prøver at putte pres på ham her. Ja. Så vi håber, der er nok life gain i de Raskus Contempts og Battle at the Bridge, som han har også taget ind for sideboardet. Helt sikkert. Og det der Battle at the Bridge kan være rigtig fed, når den kan få dig tilbage, hvis du sidder med meget, meget lavt liv. Og så lige pludselig få 7 liv hjælper rigtig, rigtig meget på, hvordan spillet forløber. Lige præcis. Man kan måske tillade sig at kaste en Ventilock, som ellers var stuck i en sådan, fordi man var på lavt liv. Det kan man. Ventilock kan også være en af dem, der skaber rigtig, rigtig sjove og spændende situationer. Hvis Simon for eksempel sidder på 4 liv, og så spiller en Ventilock, og så viser 4 kort, og så trækker 4 kort, men så mister han bare 4 liv, og så er han bare tabt spillet på stedet. Det kan være rigtig, rigtig sjovt for begge spillere, når det sker. Det ser ud som, at de så småt er ved at være færdige med at shuffle op, og der er blevet sideboardet. Jeg glæder os til at se, hvad
Ja, hvad for nogle kort, der er kommet ind, både til... nu så vi lidt af, hvad der kom ind i det sorte, men... det er spændende at se, hvad det hvide har fået med ind. Ja, det var lidt svært at se, hvad Raoul tog ind fra sit sideboard, fra den her vinkel, ind ved Simon. Men nu får vi se, hvordan det forløber. Jeg mener, jeg så en Ursus Ruinous Blast fra sideboardet i Raoul, men jeg tror ikke, han har taget den ind, for den virker ikke super fed. Raoul tager en mulligan, og Simon Føg siger, det er bare i orden, det gør jeg også, ja, jeg følger med. De går ned på 6 kort herfra. Den første mulligan er oftest ikke super slem, fordi du får lov at scry ind, og så se på det øverste kort, om du vil have det eller ej. Men hvis du tager en mere, så kan du sidde i en rigtig, rigtig grimme situation, hvor du har så få kort, at du ikke kan hamle op med den modstander, han gør. Ja. Ursus Ruinous Blast, det er også et nyt kort for Dominaria. Ursus Ruinous Blast er et andet af de her board wipes, eller dem der bare er ude af bordet. Den har nogle krav for at du kan spille den. Den kræver at du har en legendary creature eller planeswalker. Og det så jeg at Raoul ikke havde vildt mange af. Han havde nogle planeswalkers, men den kan være rigtig svær at kaste. Til gengæld så ødelægger den alle ting på bordet, som ikke er lande og som ikke er legendaries. Så det er en rigtig, rigtig stærk effekt, som er svær at kaste. Ja. Og det ser ud til, at de begge to er tilfredse med deres hånd. Så det at Rulle vælger at scrape toppen, altså beholde topkort. Det gør de begge to. Så det må betyde, at de enten har det mana eller gas, som de gerne vil have. Jeg så, at Simon tænkte lidt over det, og Simon har ikke vildt mange lande i sin hånd. Så jeg kunne forestille mig, nej, det var Cabal Stronghold, der kom der. Det er den, der senere i spil kan generere rigtig meget mana, men lige nu er den faktisk lidt akavet at have på bordet. Fordi det kan kun generere colorless senere. Det den kan gøre, det er, at den får 3 mana, så kan den generere lige så meget mana, som du har sorte swarms på bordet. Så ja. Det genererer desværre ikke et overskud, før Simon har 5 swarms i bordet. Og man må sige, at han er lidt langt fra det lige nu. Der så vi også en af Cyborg-kortene på Simons hånd i Bontos Last Reckoning. Ja. Så han har mulighed for, hvis selv med den start, som hun har, at komme tilbage, hvis det bliver for meget. Det er dog rigtig farligt at kaste Bontos Last Reckoning. Der kommer et Fragmentize. Fragmentize ødelægger et artefakt på bordet, der koster 4 mana eller mindre, og ødelægger dermed den Walkman-lista. Walkman-lista koster altid 0 mana, når man er på bordet, selvom du kan kaste den for mere. Bontos Last Reckoning er rigtig spændende, fordi hvis Raoul ikke er klar over, at den er der, og han derfor putter for mange creatures på bordet, så kan Simon ødelægge rigtig mange creatures på én gang, og dermed komme langt, langt foran. Den er desværre ikke super fed mod vehicles, som ikke er creatures, før Raoul vælger, at det skal være det. Ja. En god måde at spille uden omkring de her bordhoveder på. Ja. Jeg kunne forestille mig, at der kommer en karen fra Simon nu, da jeg så den i hans hånd, og Raoul ikke rigtig er i stand. Han skal dog tænke, og det er også det, han overvejer nu, om det er værd at spille karen, fordi hvis Raoul spiller creature mere, så kan han bare slå karen ihjel. Og Simon vælger også ikke at kaste karen, men vælger at kaste en ballista for 2 i stedet. Han er herved i stand til at ødelægge 2 kvindelige stemplarer, når han har lyst. Og det ser vi jo nok inden combat-fasen, hvor han får sin bonus for at have et artefakt. Ja, og det gør det sværere for den at slå ihjel. Men det ser ud til, at Raoul bare angriber med Edersvær Harvester. Og Raoul han bruger et energi, de 2 energier, han har fået af Edersvær Harvester, til at give en lifelink og får dermed 3 liv og går op på 23. Ja. Og der kommer Raouls egen kamp. Ja. Og den prompte tækker op og får at trække kort. Hvor man måske... Jeg mindes ikke at huske, at Harvesteren har Vigilance. Den skal jo lige være tabet, hvis den skal have lov til at slå med den. Det skal den i hvert fald. Det ser ud til at være en fejl, og det er spændende, om der er nogen, der gør dem opmærksom på det. Ja. For det er umiddelbart ret aktuelt lige nu, fordi at Simon kan vælge at pumpe Walking Ballista og så angribe karen. Men det gør faktisk ikke nogen forskel, fordi at Raoul har ikke nogen creatures til at crewe Edersta Harvesteren med. Så hvis Simon virkelig gerne vil, så kan han angribe med Ballistaen og slå karen ind på den måde. Eller han kan kaste en af de 2 Rascals Contempt, han har i hånden, som fjerner et creature eller en planeswalker og giver Simon 2 liv. Lige præcis. Umiddelbart kan jeg godt lide ideen, fordi han sidder og spekulerer på, om han skal spille sin egen kart, eller om han kan kaste Rascals Contempt. Han vælger at skyde Toolcraft eksemplarer nu, for at Raoul ikke kan have mulighed for at crewe sin nederste harvester næste tur. Lige præcis. Og så spiller han Rascals Contempt og exiler karen, så Raoul ikke kommer endnu længere foran på kort. Raoul skal huske at putte sin karen i exile i stedet for i graven, da det han nogle gange har relevans. Ja. Det bliver dog sandsynligvis ikke aktuelt her.
Derudover er det vel egentlig også vigtigt, at det, den anden planes, Karen han fandt, har vel stadigvæk en silver counter på, så en ny Karen kan vel stadigvæk få den tilbage, hvis... Ja, ja, alle kort exile med en Karen kommer i, er exiled med en silver counter på, også for dem, der bliver taget af det samme selvfølgelig. Og det betyder, at hvis Raoul spiller en Karen mere, kan vælge at blive minus en evnen på Karen til at hive den planes ud fra exile og op i hans hånd. Der spiller Simon endnu en Cabal Stronghold. Desværre kommer han ikke op, er han ikke tæt på de fem sorte lande, han rigtig gerne vil have, for at kunne oversvømme Raoul i mana. Jeg tror måske også, at Raoul mangler et liv, fordi i og med, at det er en valgløs captain, han har crewet, hævrigt og ædret og harvest ham med, så får den jo plus 1. Det er korrekt. Generelt, det man ofte ser ske med Karen, når han plusser op, det er, at modstanderen giver et land til ja. Karen-spilleren. Ja. Og det er også det, vi så ske her, fordi at jo flere... hvis modstanderen har mange lande, men du har flere reelle kort end ham, så vinder du stadig. Men hvis modstanderen har for mange kort, men bare lige 5 eller 6 lande, kan det være rigtig, rigtig svært at vinde. Ja. Og Ole ser ikke ud til at være i stand til at putte pres nok på Edersvær Harvester, eller på Karen, til at han går ned eller dør i den her tur. Så han forbliver sandsynligvis på bordet og trækker Simon endnu et kort i næste tur. Det han kan vælge at gøre, han har det her, der hedder Shepherd Dunes, nede mellem hans lande. Det er et land, der tager for hvide lande, men kun hvis du betaler liv på det. Og det ser ud til, at Raoul vælger at gå direkte efter Simons liv. Så Simon tager 4 skade her, og Raoul har ikke længere noget energi til at få liv med. Nå, men man siger, Simon blev også sat på 7, så han er faktisk under rimelig stor mængde pres. Han er nødt til et stadie i spillet nu, hvor at hans Karen har lige så meget liv, som han selv har. Det giver derfor ikke, oftest ikke ret meget mening for modstanderen at gå efter Karen, når han kan gå efter Simons liv i stedet. Lige præcis. Men det ser ud til, at Raoul er meget, meget, har meget, meget svært ved at putte sine trusler i spil. Han ser ud til at have ret meget på hånden, men han har bare en masse lande, men ikke noget at gøre med dem. Så det er muligt, at Simon kan komme tilbage i spillet herfra, måske med den Raskers Contempt, måske med den Dredge. Det afhænger af, hvordan Simon har lyst. Men han vil i hvert fald se, hvad han får fra den første. Han får sandsynligvis en Swarm. Ja. Der var 2 af dem, så det får han. Det er garanteret da, ja. Det betyder dog, at Simon nu har 5 Swarms. Han har allerede spillet i den natur, men han har 5 Swarms, adgang til 5 Swarms. Og det betyder, at hans Cabal Stronghold begynder at generere mere mana, ja, end han egentlig har i landen. Og det kan gøre kort som Walking Vista super farligt. Lige præcis. Simon han giver turen videre uden at tabe nogen sin lande, hvilket viser os, at han har tænkt sig Raskers Contempt, Edersvær Harvester, når Raoul vælger at angribe. Kortet, der vi spiller der, er Servo Schematics. Det er et meget simpelt kort, der koster 2 mana og putter 2 1-1'ere artifacts i spil. De 1-1'ere er dog 2-2'ere lige i øjeblikket, fordi at Simon, eller fordi Raoul har Benedict Marshall. Der gør Simon en, en god, hvad hedder det nu, en god playstyle. Han minder lige Raoul om, at han kan crew Eversor Harvesteren med en Servo i stedet for Benedict Marshall, som han var i før. Ja. Når vi sidder her om fredagen nede i spilforsyningen, så er det generelt en god stil, for der er ikke nogen, der spiller meget seriøst hernede, så det er en god stil at minde modstanderen om, når han laver sådan et eller andet åbenlyst fejl. Ja. Men hvis det er til de større turneringer, Grand Prix eller Pro Touren, ja, så vil modstanderen bare lade dig gøre det, og du får ikke lov at slippe afsted med noget på den måde. Nej. Og det er fordi, at når du kommer ud sådan noget som Grand Prix og Pro Touren, så er det et lidt mere kompetitivt miljø, man også kommer ud i. Helt sikkert. Og Simon leder desperat efter noget andet end Swarms, og han finder endnu flere Swarms. Og Simon har en Dreadshade og en Vicious Offering, mener jeg, i hånden. Det er 2 kort, så det ikke fungerer ret godt sammen. Og han har selvfølgelig sin Bonsus Last Ritual, ja, som nu ødelagde hele Raouls bord. Lige præcis. Og Simon, fordi vi brugte Raskers Contempt på, ja, på hvad hedder den? Eversor Harvesteren. Ja. Og Simon får nu lov til at... Han får ikke lov at omtage næste tur, men han har stadig Cabal Stronghold i bordet. Plus han har også en Swarm i bordet. Så det han kan gøre næste tur, det er, at han spiller sin Swarm, og så tabe sin Cabal Stronghold for at få 6 sorte mana. Tabe den anden Cabal Stronghold for at få 6 mana mere end på 9 mana, selvom han egentlig ikke må undtabe sin lande. Så der er ikke nogen problem for Simon at kaste sin spil den her tur. Der har vi en Bellenes Captain mere. Det er også et godt kort. Man kan godt forstå, at han er sådan... der ser vi den store Benson Lock. Godt nok kun på 9 liv, men man må tro, at han ikke kun rammer de store spils, så han overlever. Simon har også en Gunty i hånden, og det er den 2-3'er til 4 mana. Han vælger at spille Dredge
Og han vælger at aktivere Cabal Stronghold. Han har nu 6 mana, og det viser han ned i en terning nu. Og så aktiverer han den anden, bruger 3 af de 6 mana, og får 6 mana mere, og går op på 9 mana. Ja. Han kan nu både spille Dreadshade, og han kan vælge at spille Gungi. Og han kan eventuelt spille, hvad end Raoul har på toppen af sit dæk. Han kan også spille Benson Lock ja. Sammen med Dreadshade. Og det er sandsynligvis det, vi får lov at se her. Nu kan I se, at han vinder kort, indtil han vinder et kort, der ikke er et land. Og så hvis det går så 4 eller mere, så får han det i hånden, mister et liv. Og fortsætter. Ja. Og der var en castdown, den koster 2 mana. Ja. Så han mister 2 liv og trækker de 2 kort. Castdown er dog ret fed her, fordi castdown kan tage sig af den Benedict Marshall, som Raoul har på bordet, som egentlig er et rigtig farligt dyr. Bare ikke lige for sig selv. Lige præcis. Men og jeg kan se, det, at nu med mana i poolen, så bruger vi allerede castdown der, og ja, som du siger, får fjernet den der threat, som i sig selv ikke nødvendigvis er særlig farlig, men når vi har set, at der kommer mange tokens ud af dækket, så kan den hurtigt forebygge et board, der bliver svært at håndtere. Det er rigtig, rigtig farligt. Simon har stadig en mana tilbage i sin mana pool, hedder det. Dem kan han dog ikke bruge på noget i den her tur. Så det, der kommer til at ske, det er, at når Simon giver turen videre, eller bare går til en anden fase i den her tur, den skal være ikke, ja, går i en anden fase i den her tur, så forsvinder manaen. Og den terning, der nu ligger på bordet, den repræsenterer rent ikke noget. Lige præcis. Simon er nu rigtig, rigtig langt foran i det her spil. Han har en karl på 9, Raoul ikke kan straffe. Han har en Benson Lock, han har hånden fyldt med gas. Han har 2 aktive Cabal Strongholds. Jeg får meget, meget svært ved at se, hvordan Simon kan tabe herfra. Jeg tror også, det bliver rigtig svært. Jeg tror, vi kommer til at se, at det som mange faktisk af kontrolling, man ser at gøre, stabilisere på lavt liv, men man så tager et meget, meget, meget stort overtag. Det, der nu kommer til at ske i næste tur, er sandsynligvis, at Simon han giver minus 1 på sin karl for at få den walking ballista op i hånden. For som sagt, så har han rigtig, rigtig meget mana i de her 2 Cabal Strongholds sammen med de 7 swarms. Og næste tur vil det være 8 swarms til at kunne kaste en ballista for. Ja. Jeg ved ikke, men det må næsten være 10. Nok ikke langt igen. Der ser vi så Ganto. Lige præcis. For at finde en af de kort, som er i Raoul's dæk. Det Simon tog der var en Set of the Wreckage. Og Set of the Wreckage er et spøjst kort fra Raoul at spille med imod det her monosort kontrol, men det kan virkelig komme som en overraskelse for modstanderen. Den koster 4 mana, og så siger den alle de creatures modstanderen kontrollerer, der angriber, ryger nu i exile. Men til gengæld må han finde lige så mange lande fra sit dæk og spil. Men Raoul regner jo ikke med at møde en Set of the Wreckage. Jeg tror dog ikke, det når at blive relevant, fordi at Simon er virkelig, virkelig langt foran på bordet lige nu. Ja, det er næsten lige før, du så, at Gante bliver fuldt op af en Dreadshade. Den kan vel næsten finish spillet. Der kom en Fumigate. Fumigate fra sideboardet. Meget, meget relevant. Spændende. Fumigate var den, vi snakkede om tidligere. Den ødelægger alle creatures på bordet. Og så får Raoul et liv for hver creature, der bliver ødelagt på den måde. Der kan man se, at Simon tænkte lidt frem, og han var smart ikke at spille den Edersworn. Han havde i hånden, som er en 2-3'er. Der i reelt ikke havde gjort ændret noget på bordet, men havde givet Raoul et ekstra liv. Ja. Det der kan man så spørge sig selv om er fornuftigt at spille, for som jeg sagde tidligere, så kan man trække kort med karen, og Raoul bliver nødt til at spille udenom det. Og karen kan tage ned nu, tage sin ballista op, og det er det han gør, og spille ballistaen for rigtig, rigtig meget. Jeg tænker også, at vi ser alt den mana, vi kan producere med det. Jeg mener, den kommer ud som en 9-9'er, og så er en 1-1'er ikke. Gør egentlig ikke rigtig noget som helst overhovedet. Og vi ser, at han er på 13. Ja, vi kommer nok til at se på counters. Nu er jeg nok lige at tælle manderen inden. Ja, det kan vi spille som en linje, og han bruger med det samme encounter på at skyde den 1-1'er, som I rent ikke har nogen effekt på spillet. Lige præcis. Det er nu meget, meget svært for Raoul, som spiller et creature deck, at putte en trussel i bordet, som Simon ikke bare kan fjerne med det samme. Og det, der kan ske nu, hvis Raoul ikke har noget i bordet, og han ser ud til at have noget i hånden, det er, at Simon kan putte 2 counters eller flere på sin ballista, og så angriber Simon Raoul for 10, og så derefter fjerne alle 10 counters og skyde Raoul for 10 mere. Lige præcis. Og på den måde vinde spillet. Ja. Jeg tror også, det er det, vi ser her lige om lidt. Og Simon går bare igennem alle de træk, han kan gøre for at se. Og der er et eller andet, han kan gøre det med. Men Raoul har rent ikke noget i hånden, nej, så der er ingenting at spille udenom. Lige præcis. Vi ved, at Raoul sidder uden hånd, og det eneste, han har brugt, det er en Heart of Curion, som man ikke kan crew. Så det er bare, vi er ved at lave, hvad hedder det, do the motions, før at
spil 2 her slutter til en victory til Monosort. Simon genererer nu så meget mana, at han ikke har terninger nok til at spille. Han vælger at spille Jushu Vest i stedet, ja. Som er den 4-5, vi snakkede om tidligere, der laver rigtig, rigtig mange zombier. Simon har ikke set, at han bare kan slå ihjel med Walking Ballista på stedet. Og vi man må håbe, at det ikke bliver en fejl, der kunne koste ham spillet. Husk, at Raoul han spiller jo med kort som Fumigate og Settle the Wreckage, der kan vinde spillet fra sådan et bord her. Lige præcis. Men det ser ud til, at han gør det nu alligevel, og hvis han bare husker at skyde, ja. Så skulle han have vundet spillet nu. Lige præcis. Det virker lidt som, at det var en... Og det er præcis det, der sker. Ja, der står 1-1 nu. Ja. Det var lidt tidligt håndtryk. Normalt gør man det efter kampen. Ja, et previsivt håndtryk, ja, fordi normalt er det et tegn på, at good game og spillet er slut, men eller, ja, vi har stadigvæk lidt i... Og jeg skal lige vise Raoul, at det er selv en register, ja. Der gør, han har taget fra ham, så... Det var, det var en meget dominerende position, når vi så Monosort lige der. Han var kommet godt for... Lidt unikligt var det, altså... Det var jo egentlig en fin start på Monosort, men det virkede lidt som, at det var fordi, at Monovid måske ikke havde så meget gas, som vi så i spillet. Altså, der var ikke så mange... Det var ikke threats, der blev fyldt op af threats. Der blev ikke rigtig lagt den samme pres på her i spil 2. I skal huske, at begge spillere tog en mulligan til 6. Ja. Og for et dæk som Monovid, der rigtig gerne bare lægger pres på modstanderen, og putte så mange kort på bordet, som kan så hurtigt som overhovedet muligt, så er det langt, langt værre for dem at tage en mulligan til 6, end det er for kontrolspilleren, der bare gerne vil bytte en for en, og så kommer senere i spillet. Og det er nemmere at komme senere i spillet, når Raoul ikke kan putte så meget pres på, som han egentlig gerne vil. Så er det også ud til, at han ikke rigtig trak noget senere i spillet, der kunne få ham ud af situationen. Og så er det muligt for Simon bare at lukke spillet med sine enormt store trusler og sin venlige masse mana. Ja. Og det er også fedt for det Monosort-dæk, der med at se, at det kan virkelig utilize det her kæmpe mængde mana, det kan generere med det der kan bare stronghold. Både igennem Jushu Vest, men også Walking Blessing, som er virkelig dominerende. Ja, og I kan se, at Raoul er ikke helt tilfreds med, hvordan hans dæk ser ud lige nu. Nu efter kampen, så får han lov at kigge i sit sideboard en gang mere. Og Raoul finder nu kort, blandt andet Settle the Wreckage, som ikke er super fed mod Monosort-kontrol, og erstatter dem med noget, der forhåbentlig er bedre. Det er jeg er meget enig i, fordi at... Settle the Wreckage gør generelt ikke ret meget, når at Simon kun har enkelte store trusler. Ja. Han har dog stadig kort som Skrams Expertise i hånden. Skrams Expertise kan putte rigtig, rigtig meget pres på rigtig, rigtig hurtigt. Men det er også det er rigtig svært at komme tilbage, hvis du spiller Skrams Expertise og måske følge op med en Bontos Last Reckoning. Ja, så det er jo, må sige, at det Skrams Expertise egentlig gør, det er, at den opfordrer til, at du overcommitter til boardrummet. Ja. Så du virkelig bliver straffet, hvis der er sådan en borgerud fra modstanderen. Og Simon siger nu, at han så ikke nogen Lyras eller andre rigtig store trusler, så han tager sin Battle of the Bridge, der kan, som sagt tidligere, kan give lige så meget skade, som du kaster mana i den. Den tager han ud, og så putter han sin castdown ind igen, fordi han er mere bekymret om at slå de der Benelish Marshal ihjel. Ja. Det kan dog betyde, at hvis Raoul stadig har Lyra Dawnbringer ind i dækket, så kan Simon få rigtig svært ved at klare den, fordi han kun har Raskers Contempt og måske en Vicious Offering. Tilbage. Raoul kom desværre til at vise en de kort, han tog ind her, og det var en castdown. Castdown er en 4-mand af enchantment, du kan kaste, når du har lyst, og så fjerne et kort på bordet til exile, så længe castdown er på bordet. Hvis castdown bliver fjernet igen, så kommer det kort tilbage ind i spillet. Og der kommer en duress med ind fra Monosort. Han ombestemte sig med den castdown. Han ville hellere have en duress ind, inden han ville have castdown. Ja. Og det kunne være, fordi at Raoul kom til at vise den der castdown, så vil jeg tænke at sige, det er en trussel, jeg bliver ned, eller det er et kort, der er rigtig fedt at tage på duress, ja. Så vil jeg gerne have duress ind, for den er sådan set lidt ekstra fed nu. Lige præcis. Det var castdown også rigtig fedt, det er, at den kan tage planeswalkers, den kan tage enchantments, den kan tage artifacts, den kan tage creatures, den kan tage det hele. Ja. Den koster 4 mana. Ja. Og det var blandt andet det, der gjorde, at jeg havde rigtig svært ved at holde Troels igen, da han spillede Godfather Skift imod mig i den første runde. Ja. Det er svært både at lægge pres på, som er jo det, tror jeg, vi kan vil, og holde det her svar op, som er det bedste svar mod Godfather Skift. Ja. Man ved oftest, specielt i Troels dæk, lige så snart Godfather Skift er på bordet, så spiller stort set bare slut, fordi han har en fed combo, der bare kan slutte spillet. Og det gør det tvingende nødvendigt at have cast-out over. Ja. Og det er også det, der skete hver gang, jeg ikke holdt cast-out over, og var klar til kasten, så tabte jeg spillet på stedet. Ja. Det er spændende. Hvordan er interaktionen mellem duress og så vehicles? Hvordan fungerer det?
Virgils er kun er normalt et artefakt og er kun et creature, når de bliver crewed. Det vil sige, så længe de er i hånden, så kan du godt tage dem med duress, for de tæller som et non-creature artefakt. Selvom de har en power toughness egentlig repræsenteret på kortet. Ja, det er korrekt. Der er også andre ting, der gør duress lidt federe, det er, at mange af Raouls creatures er jo i realiteten ikke creatures. Det er ting som servo exhibition og sounds expertise. Det er spells, der laver creatures. Det betyder, at, Simon har mulighed for, og vi kan nu se, at Raoul har en Heart of Iron, en excellent binding, en sounds expertise og en cast out og en karn og to lande. Han skal være små med den hånd, for hvis han ikke trækker landen, og han starter med. Og det er en walking medicine, en loser vest, og så to kort, jeg ikke noget at se. Ja. Men Raoul starter, og hvis han ikke trækker landen, så kan han sidde fast tidligt i spillet, og ikke kan putte sin trusler i spillet, og så bare komme bagud, længere og længere bagud. Det bliver spændende at se, om Dekke rewarder ham. Det ser da ud som, at... Det er Heart of Iron. Heart of Iron er et lidt lidt artefakt. Det vil sige, at Simon ikke kan slå dig hjem med den kaster, han sidder med i hånden. Så Simon ønsker at spille sin walking minister i stedet. Det gør han i tilfælde af, at Raoul han spiller en Toolcraft eksemplar, fordi så kan han nå at skyde Toolcraft eksemplar, inden den vokser, og så kan Raoul ikke angribe med, med sit Heart of Iron. Og det synes jeg, det er præcis det, der kommer til at ske lige nu. Ja. Raoul siger, inden, eller Simon siger, inden at det der går af, så vil jeg gerne skyde den der. For så er det kun én i med, og så kan Raoul ikke nå at crew Heart of Iron. Det er præcis. Og det er smart måde at tænke fremad på, man kan sige, hvis man ikke kan dræbe Heart of Iron med cast down, jamen så må du jo så dræbe det dyr, der kommer, som vil prøve at hoppe ind i den, om man vil. Ja, det kan være rigtig, rigtig træls at sidde med en masse virkelig i bordet, men ikke have nogen creatures til at crew dem med, fordi så gør de rent ingenting. Det er præcis. Det ser også om, at Raouls dæk har været god ved ham, og så for at han har de fire lande, så han kan spille sin karn. Der kommer en karn, og det betyder nok reelt, at han bliver ved med at trække landen, fordi der er en god chance for, at Simon bare giver ham de lande, han viser på karn. Der er også en anden ting her. Heart of Iron har en anden måde, du kan crew den på. Du kan crew den på at fjerne en loyalty-kammer fra en pingsmorger. Og det er det, vi ser ske her. Han sender karn ned på 5, og så angriber han med Heart of Iron. Ja. Det gør, at Raoul altid har mulighed for at angribe med Heart of Iron og blokere med Heart of Iron. Simon trækker lige Fatal Push. Fatal Push er en af de mest effektive spells, der nogensinde er blevet trykt. Koster kun 1 mana, og skal slå et creature ihjel, der koster 2 mana eller mindre. Med mindre du har mistet en permanent i den her tur, så kan du slå noget ihjel med 4 mana eller mindre. Det vil sige, at Simon er ikke så bange for Heart of Iron længere, men han vælger dog stadig at spille Gunty, for det ser ikke ud til, at han kan bruge sin mana på anden. Nej. Det er spændende at se, hvad vi finder. Og han tog en Srams Expertise, så det ud til. Det er et svært kort for Raoul egentlig at håndtere, fordi Raoul har taget mange af sine board wipes ud, så en masse små dyr kan godt give ham problemer. Det gør det også, at Simon han kan putte rigtig mange kort på bordet med meget kort varsel. Og I skal ikke tage fejl af, selvom Srams Expertise koster hvid mana, når han bliver taget med Gunty, så må han kaste den med alle farver mana. Det er også en af de ting, Gunty gør med de kort, han tager, ikke? Det er en ability Gunty. Ja, yeah. om man vil. Også en anden ting, man skal være opmærksom på. Der kommer Sons of Tease. Det bliver nok fyldt op af en Vendelish Marshall. Ja. Og der kommer nu rigtig, rigtig meget pres på Simon. Men vi ved, at Simon han har en Bunch Class Reckoning i hånden. Ja. Så det kan godt være, at Raoul simpelthen har puttet for meget på bordet. På den anden side, så kan Raoul også, fordi Bunch Class Reckoning tager hverken Heart of Iron, eller den tager heller ikke Karn. Og det betyder, at Raoul reelt stadig har to rigtig farlige permanents på bordet, men Simon ikke får lov at untap næste tur. Så det kan godt være, at Simon er i problemer her. Nu får vi se. Og han kaster den Srams Expertise, han tog fra Raoul tidligere. Det er spændende at se, hvad han kaster, eller hvad han spiller ud over det med den. Han skal huske, at han skal putte den i Raouls grav. Ja, det er Raouls grav, ikke... Det synes jeg, at der kommer en cast down, som nødvendigvis slår den der Vendelish Marshall ihjel, og det er præcis, hvad der sker. Så vi kan se nu, ikke, så har Raoul ikke rigtig fået så meget ud af de der 1-1'ere, for han kan bare blokere dem med alle hans egne 1-1'ere. Også en måde, man kan sige combat det der med at gå wide på. Hvis du selv går wide, kan du blokke dig ud af det, især som kontrolspiller, som du siger. Det var en god kamp det der. Han får en backup, Heart of Iron eller en Vendelish Marshall. Så vi giver Simon ham Heart of Iron. Nej, han giver ham Vendelish Marshall, for den kan han... Det er jeg ikke sikker på, hvorfor. Godt nok. Ja. Han giver ham Heart of Iron. Ja. Det gør, at Simon har ikke, får så ikke så meget ud af Fatal Push Heart of Iron, fordi at Raoul kan bare spille en ny på stedet. Ja. Men jeg tror faktisk, han har 2 Fatal Push på hånden, for uden en Bunch of Class Reckoning. Ja. Så der er, men ja, nu får vi se,
hvad han gør i. Jeg tror, Simon sidder og prøver at få Ole til at spille så mange creatures som overhovedet muligt, så han kan få rigtig meget ud af den der Bontus Lars Blackening. Ja. Men I kan se, at Ole han fylder nu op med endnu en hardt opgivet arm, han lige har fået op fra Karen. Lige præcis. Og det, Simon rigtig gerne vil lige nu, det er slet ikke Karen, der sidder oppe på Ole side af bordet ihjel. Ja. Fordi at så længe den sidder der, så kan Simon ikke spille sin Bontus Lars Blackening, så kan han ikke putte pres på Ole. Og den sidder bare gennem mere og flere kort, og jo flere kort Raoul han får på den, jo værre stillet er Simon, og næste tur er stærkt sandsynligvis en Vendelish Marshall, der gør hele Raouls hold rigtig, rigtig farligt. Lige præcis. Jeg kan forestille mig, at det der kommer til at ske, er, at han spiller Vendelish Marshall, og Simon kommer til at skide alle sine dyr væk til at blokere, så untapper han og spiller Bontus Lars Blackening. Det kan dog være farligt, for som sagt, så kan det untappe sin land næste tur, og så er han helt åben til... til at Raoul kan smide alle sine bomber. Ja. Han har også, kan dog godt have mana nok åben til at kunne spille Fickleplush og fjerne Heart of Giron. Heart of Giron har Vigilance. Det betyder jo ikke noget, at den dør med det samme. Det er spørgsmålet, om man bare tager den til skade for... Han kan også smide to Servos ind foran. Det skal han dog lade være med, ja, fordi at 2 Critical bare har First Strike lige nu. Ja. Og vi ser det der med, som vi antog, at der kom et lille chump block med en Servo. Ja. Det var et fedt kort at trække med, bortset fra, at der er stadig en Vendelish Marshall, der giver hele hans hånd plus 1+1. Det vil sige, at han ikke reelt kan spille sin det er farligt det her, fordi at Gunty kommer måske ind for 2 skade, men de 2 servos, de bliver bare blokeret af nogle større servos. Det tror jeg også, men jeg tror måske, at det vi gør efter nu, det er ikke så meget at få dyrene væk, men det er mere at få karnen væk. Hvis karnen kommer ind for 2 skade, så kan han jo spille en Walking Ballista for 3, og så pinge karnen for det sidste. Ja. Og det synes jeg, at Raoul er klar over det at overveje, om han bare skal smide én server ind for den der Gunty, bare for at Karen ikke skal tage noget skade. Og han er lidt i tvivl, og det synes jeg, at han vælger at tage 2 skade på Karen. Ja. Rigtig fede nyheder for Simon, der nu kan spille sin Walking Ballista og skyde Karen. Han skal stadig dog være opmærksom på sit meget, meget lave liv, fordi han ser ud til at tage 10 skade næste tur, han er kun på 11. Nej, han vælger at spille Bontus Lars Blackening i stedet og slå alle creatures ihjel. Spændende valg. Ja, det synes jeg, han har meget af et valg. Det kan også sige til, hvis han trækker et land næste tur, at han bliver nødt til at spille sin Joseph S for 4 mana i stedet for 10 mana. Han rigtig gerne spille for 10 mana. Det er 2 rigtig, rigtig gode kort, der kommer der. Ja. Den ene var nyere Dawnbringer, som vi snakkede om tidligere, som er den engel, der er svær klar. Den anden er et kort, der minder meget om Castout. Den hedder Excellence Binding. Den har bare den evne, den kan ikke kastes, når du har lyst. Til gengæld så kan det kort, der bliver fjernet med Excellence Binding, det kan ikke længere spilles. Og så havde han også en lyre på hånden. Og I kan se, at Simon er rigtig træt af, at han valgte ikke at give ham lyre, men han havde en alligevel. Det vi sandsynligvis ser nu er at spille Joseph West, fordi han har brug for et eller andet på bordet, der kan presse på Karen. Ja. Han har bare dog stadig ikke noget svar til lyre og Dawnbringer. Og hvis han ikke har det, så taber han meget hurtigt i spillet. Ja. Det han rigtig gerne vil have, er en Cabal Stronghold lige nu, så han kan komme op og kaste sin Ballista for rigtig, rigtig meget mana. Ja, lige nu, hvis han trækker en, ville han kunne spille den for 11, eller for 10 hedder det. Så den kom op på 5, og det ville reelt kunne fjerne en lyre dårlægger. Ja, det synes som, at lige umiddelbart, der kan Joseph S. alene bare håndtere karten. Men der hvis vi, der kommer nok her, ja, extern spining, som vi så han fik på sidste tur. Og nu skal han fandt en Raskus Content. Nu stiller han dog lidt et dilemma, fordi han kan enten vælge Raskus Content, den der nye Dawnbringer, så han ikke bliver ramt for 5 næste tur. Eller han kan vælge Raskus Content Karn. Hvis en Raskus Content er nye Dawnbringer, så kan Raoul bare få en ny Dawnbringer op med sin Karn. Så ja, det har rent ikke nogen effekt. Men at fjerne Karn, så har han stadig den der 5-5 på bordet, han ikke kan håndtere. Ja. Og Raoul har stadig en masse kort i hånden. Det kan være... Det kan se, Simon han sidder rigtig træt af alting i øjeblikket. Ja, det er en hård situation. Man kunne sige, at hvis man fjerner karten, så har han jo nogen kun svar til lyren. For eksempel Benson nok. Ja, det er selvfølgelig farligt med det liv. Men det kan han selvfølgelig ikke, fordi han, hvis lyren slår en ekstra gang, så går han kun på en, og så dør han. Han går kun 3 liv, for han får 2 liv for Raskus-kontent også. Det er rigtigt, ja. Så det bliver en farlig Benson-lock, der måske kan redde ham. Det han rigtig gerne vil sige, er, at han vil gerne Raskus-kontent Karen nu, og så ideelt, så vil han gerne trække en ny Raskus-kontent og tage en lyren lige bagefter. Ja. Men det er sjældent sådan, det fungerer, når man spiller. Det er sjældent, det kort, man rigtig gerne vil have, og det er der sandsynligvis, det der plejer at ske.
lige ser han tager kartet. Det der plejer at ske, er, at bare trækker et land, og så er man rigtig træt med hele alligevel. Ja. Og hvis det sker, så er spillet ud for Simon. Selvfølgelig også igen vigtigt, hvis at Rolen nu trækker en ny karte, at han stadig skal være opmærksom på, at han faktisk stadig kan tage både Lyra eller Harpekioner tilbage. Han har dog lagt dem i én bunk, og hvilket han skal være lidt opmærksom på, for han kun tager Lyra og Harpe. Han kan ikke tage den anden karte, der også bliver ude i exile. Lige præcis. For den er ikke blevet exile med karten. Den er blevet exile med Raskus Redundant. Ja. Det er spændende at se, hvad der kommer nu. Ellers har vi så ikke... Raul er forresten ubesejret i den her turnering indtil videre. Det er Simon ikke, han stod uafgjort med en anden spiller i sidste runde. Og der kom Cabal Coffers, det er næsten alt, man skal bruge. Det eneste, han kan gøre nu, det er at spille Cabal Coffers, og så spille sin Ballista for 5, og skyde Lyra Dawnbreaker, og så håbe på, at Raul ikke har et creature. Ja. Det er dog meget bedre. Og Simon kommer ikke til at have nogen i kort i hånden bagefter, så han skal stadig trække godt for at klippe ud af det. Ja. Og han skal skyde hende nu, for hvis han venter til Raouls tur, så kan han nå en respons til at skyde lyderen og equip, eller crew. Ja, det han kan gøre, er at han kan lade Raoul gå til combat, og så kan Raoul vælge, om han lander med Lyra eller med Edersved Harvester, så kan han skyde det dyr, som Raoul ikke angiver med. Men han skyder Lyra med det samme, og det mener jeg også er det rigtige valg, fordi så giver Raoul ham muligheden for at skyde Harvester i stedet for, og Lyra er væsentligt farligere end Harvester. Meget. Men det ser ud som, at der er... Han cycler den cast-out. Så er der nok ikke noget dyr på hånden. Men det kommer nok lige der. Det ser ud til lige Gideon. Hvis han er smart... Ja. Det han kan gøre, det er, at han kan lave Gideon til creature, og så kan han putte Gideon ind i Edersved Harvester, og dermed angribe for 3. Ja. Raoul har snuppet finalen her, og han er dermed gået 4-0. Det vil sige, at han har vundet 4 kampe og ikke tabt nogen i hele turneringen, og dermed ubesejret. Og får broderparten af Price-kagen i spilforsyningen. Lige præcis. Så et stort tillykke til Raoul, som tager en rigtig, rigtig fin sejr. Altså, det var tæt spillet, og det var ikke hvad kan man sige, høvl, der blev givet. Der var faktisk rigtig tæt spil, synes jeg. Ja. Spændende spil. Også mange tak til Simon, fordi at, han vandt godt nok desværre ikke, og han har faktisk også drawet tidligere, så han får faktisk ikke engang prices, hvilket er en rigtig træt situation for ham at sidde i. Men han spillede dog alligevel kampen ud. Ja, det gjorde han, og det var spændende. Det gik frem og tilbage. Både for monosort og monovid. Så vi vil sige tak herfra for en god standardturnering her nede i Aalborg Svøbsen. Og tusind tak, Jakob, for at komme med som gæstværk her på sidste runde. Det var så godt. Ja, og så vil vi god og greete den sejrende Raoul.